Med Dropbox så er det nemt at genskabe slettede filer. Jeg åbner min Dropbox-mappe og min Infogeist-mappe og går ind i det projekt, hvor jeg har mistet en fil. Og herinde i mappen 2 Infogeist, der kan vi prøve at slette den her fil, der hedder et video. Jeg flytter den til papirkurv, og så er den jo væk. Hvis jeg så senere kommer i tanke om, at jeg ikke skulle have slettet en fil, så kan jeg klikke her på mappen, og så vælge menupunktet Dropbox og sige Browse on Dropbox Website. Så kommer jeg ind på Dropbox hjemmeside og kan se, hvad indhold der er i den mappe. Og for at se slettede filer, så kan jeg trykke på den skraldespand heroppe, der hedder, og så står der Show Deleted Files. Når jeg klikker på den, så kan jeg se de filer, der tidligere har været. Og så kan jeg se den her et video, den vil jeg gerne have genskabt, så den trykker jeg på, og så trykker jeg på Restore. Og så siger jeg, at jeg virkelig gerne vil restore den. Og så er filen blevet genskabt. Det kan jeg se, hvis jeg lukker min browser. Så ligger filen derinde igen i min Dropbox.